husk, inden jeg skrev år. Det er mig på iPad'en. Find hotdog. Nu er det rigtigt. Jo, jeg kan se ham. Hvor er han? Det er han også. Så skal du bare finde ham der manden til sidst. Et eller andet sted. Jamen, du skal finde ham her på. Et eller andet sted. Hov, var han ikke der? Var han ikke der? Så vandt vi alle sammen. Så vandt vi alle sammen, ja. Skal vi bare tegne på den? Prøv at male ordentligt. Du går, vil du bare have det mindst stykke papir? Jeg går på en fejl, og Mathilde er vav. Er det sommerfugl? Jamen, vi tager video, men vi kan lige prøve at se. Kan man se, din sommerfugl? Ja. Det er måske lidt sæt. Oh. Okay. Nå, skal vi gå videre? Går du med den siden her, eller? Prøv at kigge på mig. Au. Åh, hvor lige vil det. Hvem er det, der har fødselsdag i morgen? Mor. Nå. Og hvad er det, vi har lavet i dag så? Købe en gave. Kan du huske, vi har købt? En CD. En CD? Ja, for det er det hemmelighed. Det er en hemmelighed, ja, vi må ikke sige det. Nej. Og vi har også købt nogle andre gaver til mor. Men det må hun ikke pakke op i aften, vel? Hvornår må hun det så? Når hun har fødselsdag. Men hvornår har hun fødselsdag? På mandag? Ja. Nej, i morgen, når vi vågner. I morgen. Så har mor fødselsdag, ikke? Ja. Nå, jeg stopper. Ikke? Ja, hej hej. Hej hej. Kan du forklare, hvad det grønne er? Ja. Hvad er det? Ben. Det er benene? Ja. Nå, jeg troede, det var græs. Det der er vist benene, er det ikke? Ja. Er det ikke det, der er benene? Jo. Ja. Skal vi prøve at vise en anden tegning også? Jo. En abe. Nå, hvor er aben henne? Ja. Og hvad er de der to prikker? Det er lort. Lort? Ja. Nå, det var ikke så godt. Hvad er jeg tænkt på de der to prikker? Og hvad er de her for nogen? Det er også lort. Nej, det er da benene, din fis. Ikke?